Velkommen til video nummer 5. Der kommer lidt før en planlagt. Og det skyldes simpelthen, at jeg blev kontaktet, at der er nogen, der har svært ved at lave de her øvelser selv. Så derfor vil jeg bare lige orientere om, at hvis du har svært ved at gøre det selv, eller hvis du har fundet noget, som egentlig er dybere, end du havde regnet med, så er du jo velkommen til at få individuel behandling i min klinik. Jeg har givet behandlinger i Vejle og på Ærø og i København. Hvis det er, du er mere til workshop, hvor man er sammen med en gruppe, hvor man laver øvelser, så har jeg den næste workshop om 14 dage i Vejle, den onsdag 29. august fra kl. 17 til 20. Og der tager vi udgangspunkt i projektioner. Og vi vil prøve en gang også at arbejde med, jamen, hvordan kan man finde sine projektioner? Og så hører de andre i den her workshop, jamen, hvordan finder de frem til deres? Og så vil vi finde frem til, jamen, hvordan de her projektioner forhindrer dig eller begrænser dit liv? Og hvordan har de muligvis skabt noget selvretfærdighed og noget modstand mod andre mennesker? I workshoppen, der vil blive anvendt tankefeltterapi. Du vil lære nogle basale øvelser i tankefeltterapi. Og så vil vi bruge meditationslignende øvelser til at komme i kontakt med, jamen, hvad er det for noget, der ligger inde i mig, som har været ubevidst, men som man ved at gå ind i den her tilstand, kan komme i kontakt med. Så workshoppen i Vejle den 29. august, den koster 350 kroner. Det er en 3-timers. Og der er oplysninger under videoen her med, hvor du kan tilmelde dig. Så det vil glæde mig at se dig til den her workshop. Du er velkommen. Hej og fortsat god dag.